Hvad så allesammen, velkommen til Kraus FIFA og velkommen tilbage til endnu en video på kanalen. Vil ikke opleve så meget på det seneste, jeg kan lige så godt være ærlig at sige. FIFA er officielt fucking dødt. Jeg gider overhovedet ikke at spille FIFA mere, og der er ikke særlig mange af jer, der gider at se det, kan jeg for det første se på de videoer, jeg uploader, men jeg kan også se det på mange af de andre videoer. Opinji og JK og Matt og alle dem uploader, at FIFA det er sgu bare fuldstændig dødt, for at sige det mildt. Så derfor så er det altså derfor jeg ikke rigtig uploader så meget. Er det fordi det er bare sådan, like, jeg har overhovedet ikke lyst til at spille, jeg har ikke lyst til at lave videoer med det. Så jeg vil prøve at se, om jeg kan lave noget andet, måske noget Fortnite, whatever, eller sådan noget. Noget folk i hvert fald har lyst til at se, noget jeg har lyst til at spille. Men i hvert fald en ting jeg har lyst til at spille, en ting jeg ved der er nogle af jer derude, der rigtig gerne vil se, så er det altså det her OSM. Vi har altså stadig vores gang i vores vores karrieremode, eller hvad man kan kalde det, med Chelsea FC. Vi skal altså møde Leicester lige nu. Så lad os bare hoppe direkte ind i kampen. Vi kan se, at vi ligger pisse lavt i tabellen. Det er fordi, jeg simpelthen ikke har været inde og tjekke på den overhovedet. Men vi hopper altså bare direkte ind i kampen. Lad os håbe, at der ikke... vi trods alt klarer den alligevel. Jeg synes, det er ret vildt, vi kan ligge så lavt, fordi indrømmet, ja, jeg har slet ikke været inde og tjekke på den overhovedet, så det er bare noget pis, men altså, prøv at se vores hold alligevel. Altså... Come on. Jeg ved sgu ikke, hvordan det kan være, at det er så, at vi er så, ligger så dårligt i tabellen, men det finder vi nok ud af. Jeg kan lige prøve at rykke kameraet ned en lille bit smule engang. Sådan der. I hvert fald, vi kan se, at vi er ankommet til studiet, og lad os egentlig bare starte kampen op med det samme. Lad os lige sætte den på hurtigt, så det går til en lille smule hurtigere. Vi kan se, lad os starte med at brænde en helvedes masse chancer. Vi brænder en enkelt chance her også, ellers ikke noget sket sådan rigtig ind i kamp, hvad hedder det, indtil videre. Bortset fra, at okay, Mardes går lige op og scorer 2 mål på sådan få minutter, og vi bliver 2-0. Okay, fantastisk. Så sig en første halvleg. Okay. Fair nok, vi går ind og starter på anden halvleg. Lad os se, om vi kan lave et bedre comeback her. 50 minutter spillet, indtil videre, ikke sket noget som helst i anden halvleg, bare de brænder den første chance, og det ligner, vi ligner ikke et hold lige nu, der sådan går tilbage og vinder den her kamp, eller i hvert fald bare får en uafgjort, vi ligner ikke engang et hold, der kan komme og reducere. Tværtimod, det er Leicester, der brænder sådan 5 milliarder chancer efterhånden. Giroud brænder en enkelt chance, det kan vi ikke bruge til så forfærdeligt meget, men hey, tæller i skudstatistikken. Sidst ender det altså med, vi taber 2-0, kan jeg se her. Okay, så... Rip. Han spørger, hvad han synes om Chelsea, ham, hvad hedder det, kommentatoren der. Nå, det fik vi ikke at se, okay. Nå, så det var ikke så fedt, det var ikke så fantastisk. Jeg kan se, at der er kommet en ny update til OSM, så er faktisk pisse fedt ud. Vi får sådan en spiller og sådan lidt af hvert, men det jeg ikke rigtig forstår, det er, okay, vi ligger skidt. Men hvordan kan vi ligge så skidt? Fordi, som sagt, jeg har ikke været inde at tjekke overhovedet, men lad os lige prøve at se sådan vores fucking holdopstilling. Like, hvordan kan man med den her startopstilling tape så mange kampe? Det er et godt spørgsmål. Jeg ved ikke engang, hvorfor vi ikke har stærkeste hold sat ind. Men okay, det er et godt spørgsmål. Det er så, hvad der sker, når man ikke rigtig sådan tjekker de her ting så altså ofte, for det er selvfølgelig det, det kræver. Jeg har simpelthen bare ikke, altså literally ikke haft noget som helst tid til noget som helst overhovedet, så det er selvfølgelig min egen skyld, men alligevel, det er ret vildt. Men sådan er det. Hvis vi nu fyrer bakker i på en sådan sige, okay, har vi ingen mand på banen. Fedt. Så har vi Kante ind her. Fabregas op til midt, så kører de i hvert fald. Angriber, der har vi Hazard og Morata. Sådan der, så nu har vi den bedste halvopstilling. Stadig vildt langt, at vi ikke kan vinde noget overhovedet, men fair nok, vi hopper ned på bænken her. Jeg kan virkelig godt lide den her opdatering forresten, som de har lavet. Det ser virkelig godt ud. Virkelig, virkelig godt ud. Hvis vi nu fyrer... Ja, jeg skal bare tage Caballero på bænken. Forsvarsspillere på bænken skal vi lige have Kehlen Christensen, der er allerede midtbanespillere. Har vi Barkley og Drinkwater, fantastisk. Angriber, der har vi Giroud, og hvem har... Så har vi ikke flere. Okay, vi har faktisk ikke flere. Det ved jeg ikke, om man overhovedet kan spille kampen, så jeg tror, man skal... Nej. Okay, det kan også være lige meget. De her, vi har fået en hel masse tilbud, men det er sådan set ligegyldigt. Jeg tror bare, vi... Kan man ikke lige swipe dem væk? Jo, sådan der. Sådan der. Jeg ved... Okay, for at være helt ærlig, jeg ved faktisk ikke, om det er en opdatering, der er kommet til OSM, fordi det kan også bare være, fordi jeg har fået det på... fordi jeg har købt mig en iPhone, at jeg så har en anden sådan version af det nu, fordi at det ser lidt anderledes ud på Android. Det kan sgu godt være derfor. Det ved jeg ikke, det kan jeg ikke svare på, men stadig cool. Det ser cool ud, nonetheless. Det gør den gamle sådan set også, men det her ser lidt federe ud, synes jeg alligevel. Ellers er det ikke så meget her, vi får starten bonus. Vi skal spille også næste kamp mod City. Når kampen er i gang. Oh shit. Hvornår er kampen færdig? Det kan vi ikke se, men City ligger nummer 3, så vi får nok lidt klaps, også fordi jeg ikke har noget at sætte mit hold til det, faktisk. Så er det. I hvert fald, lad os prøve at kigge på transferlisten, når man ser nogle spillere, vi kan hente for de her 80 millioner, vi har, for det er sådan rimelig mange penge. Og vi kunne godt bruge en spiller som Gareth Bale. Hold da kæft. Det kunne vi altså godt bruge. Jeg tror lige, vi henter Gareth Bale.
er du sindssyg, et køb, mand. Og han var mega billig endda. What the fuck? Okay, ham fyrer vi altså lige ind i startopstillingen med det samme. Er du sindssyg, mand. Hazard, eller hvad hedder det, Morata? Væk med dig, så kan vi fyre Morata på bænken i det mindste. Hold da kæft. Et køb. Okay, godt så. Det var ret vildt. Vi kan se, at moralen på vores spillere sådan er rigtig meget nede, fordi vi sådan literally ikke har brugt nogen af dem næsten. Så den skal vi lige have op igen selvfølgelig. Sådan er det. Men i hvert fald, ellers, hvad har vi mere at kigge på? For vi har lige taget nogle sponsorater, vi kan sende en scout ud. Det ved jeg sgu lige heller ikke. Vi kan prøve at ændre lidt på taktikken, måske. Prøv at tage noget lange bolde. Så kan vi prøve at få nogle angriber til at være sådan lidt mere fremad, kan man sige. Angreb kun. Hvad har vi ellers? Støt midtbanen, falde dybt ned. Okay, så vi skal bare have dem til kun at angribe, literally. Fordi så fyrer vi bare lange bolde op til dem. Intet problem. Midtbanespillerne, de skal gerne være den anden her. Beskyt forsvaret. Nej, de skal bare sådan hold positionen. Hvorfor spillerne, de har støt midtbanen. Angribende backs, forsvaret dybt. Jeg synes godt, vi kan tage nogle af dem her i hvert fald. Fordi så har vi sådan lidt tætte kæder, kan man sige, lige nede i det bagerste der. Så det er sådan set fint nok. Mandsopdækning, ikke nogen sidefælde. Aggressive tacklinger. Lad os prøve sådan lidt mere aggressivt presspil. Vores stil kan godt være lidt mere angribende også, faktisk. Tempo. Okay. Sikke en fed notifikation at få. Det er fra et andet spil, jeg spiller. Og til sidst noget... måske lidt... ved du hvad, lad os bare holde den på sådan 60 cirka. Ah shit, nu er vi jo her igen. Please, jeg kan få den på 60. Nej, please, jeg hader det her. Det her giver mig... Det er godt nok voldsomt det her. Jeg hader det her med, at jeg kan sætte den sådan lige præcis på det rigtige. Hold nu kæft. Okay. Please, så jeg kan få den her på 70. Ja tak. Og den næste her på 60. 61. Please. 62. Ja tak, der var den der. Det er godt nok træls, det skal være så besværligt, men okay, det er også bare mig, der er dum med, at jeg bare sådan verden på præcis 60, men det var sådan mindre usedel, hvad man kalder det. Men i hvert fald, ja. Så det er jo sådan set det. Vi har en kamp mod City. Jeg kan ikke se, hvordan det kommer til at gå os. Lad os håbe i hvert fald, at vi lige kan nå at få reddet, fordi vi skal heller ikke nå rykke ned nu. Sådan, det vil faktisk være lidt skidt. Hvis vi rykker ned. Jeg håber, vi kan nå at redde den. Jeg går ud fra, at vi kan nå at redde den nu her. Der er trods alt 13 kamp tilbage. Hvis vi nu sætter vores superhold op her, kan vi i hvert fald godt nå længere op. Sådan top 10 minimum. Så må ikke det går. Men det var altså det for den her lille OSM-video her, som jeg selvfølgelig laver hver måned. Fordi det er simpelthen den aftale, jeg har med OSM. Og også fordi, at jeg ved, der er folk, der faktisk godt kan lide at se det. I hvert fald, hvis I har lyst til at prøve spillet ud for jer selv, så er der link til det nede i beskrivelsen. Også, jeg har også lige fastgjort en kommentar med, at du kan gå ind og downloade det. I hvert fald, I kan også gå ind og tilføje mig. Jeg hedder Krause18 derinde. Svar på alle beskeder derinde, når jeg får tid. I hvert fald, jeg er ikke så meget tid lige for tiden på grund af skole og andre ting. Lad os bare sige det sådan. I hvert fald, med hensyn til video. I don't fucking know. Jeg har ikke lyst til at lave en update video, for det er bare sådan, Krause laver kun update videoer, og ja, det er faktisk true. Det er faktisk true. Men i hvert fald, jeg ved ikke, hvad jeg kommer til at lave. Måske starter jeg på noget gaming-kanal med nogle videoer, jeg gider at lave, fordi jeg nyder overhovedet ikke at spille FIFA. Så er det sagt. Så I don't know. Jeg finder på et eller andet i hvert fald. Jeg er ked af, at det skal være så dødt her på tiden, men på den anden side, det kan også være lige meget, fordi når jeg uploader, der er næsten ikke nogen, der ser det alligevel, så det er heller ikke fordi. Så der er så mange, der følger med, men til jer, der rent faktisk ser det her video her, tusind tak for det. Det betyder meget, det skal I vide. Altså, det sætter jeg faktisk virkelig, virkelig stor pris på. Sådan er det. Men i hvert fald, udover det, så er jeg gerne at sige en tusind tak, fordi at I som er sammen. Husk som sagt at gå ind og downloade OSM, hvis I ikke har gjort det endnu. Husk som altid også at smide like på videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.